Jeg har aldrig været i tvivl om kvaliteten af mine sædceller. Der har været gang i dem. De er blevet luftet i tide og i utide. Og her har der aldrig nogensinde været faste spisetider. Jeg har aldrig forlangt noget af dem. Men nu vil vi have børn. Og så vil jeg jo gerne have, at de præsterer. Og så er der altid en i flokken, der ikke gider at følge trop. Ja, det er dig, jeg snakker om. Hvad nu hvis du er min primacelle? Bæren af de ypperste af mine gener. Hvad så? Synes du så ikke, at du skulle lidt røven og følge flokken? Bare være en lille bitte smule taknemmelig for alle de gode år. Jeg kommer nok til at fortryde det her. Et humoristisk live show med Anders W. Bertelsen spiller fra 28. september.